er nogen, der har deres debut i aften. Og så er der de gavede, de kan som også være nervøse. Så det at komme til koncert, det er også en træning i at gå til koncert. Men det der med at gå til koncert, det er også en træning i at komme og høre de andre spille. Så jeg ser ikke så, jeg er ikke så glad for, hvis man sådan fræser ind til starten har spillet. Det ved jeg også, at det gør mine lever ikke. Hvis der er nogen, der skal, så vil jeg gerne have en seddel med hjemmefra, der siger, hvorfor. Så det gør vi selvfølgelig. Nej. Så der bliver nogle naturlige pauser. Det er ikke for at fræse af, det får jeg ikke for at noget. Okay, russerdans. Hvis der er nogen, der skulle være i tvivl, fordi vi ikke alle sammen har været samtidig på, så spiller vi den hele vejen lige ned uden deltagelse. Og derefter så spiller vi fra starten til film. Okay, er der nogen, der ser dybt forbløffet ud, eller? Du føler sådan, det er en helt anden snak. Du er da ikke spurgt forbløffet, Alexander, er du? Nej, du ser bare sådan. Okay, og I starter hernede med noget akkorder, var det ikke sådan, eller hvad? Ikke godt, ja. Er det Katrine, der starter med akkorder? Sådan, ja. Og mig? Ja, okay. Det gør vi bare. Ikke for hurtigt, tror jeg. Det er nogle lidt langsomme russere. Til sidst så vil vi kunne høre navnet på komponisten. 1, 2, 3, 4. Første gang de ser det, og det kan godt være ret indviklet, og det klarede I altså super godt også her foran. Man kan sige meget om, ja, det gør vi også. Men I gjorde det godt. Super. Vi fortsætter succesen med at spille. Det her var jo 60 stemme. Så nu spiller vi gode vidt, nu spiller vi 4 stemme. En mellem til den anden spil, når det er 12 stemme, men det er ikke meningen. Det er ufrivilligt i så fald. Vi går tilbage i tiden til en herre, der hedder Tilman Sosato. Han elsker alle musikskolelærere, fordi han har taget vildt gode stykker musik, som vi kan bruge. Det er Allemande. Og vi tager en Allemande med det hele og to brød. Vi ved Ponticello. Ja, det lyder teknisk, det er det også. Ponticello, når vi spiller hernede, når vi gentager første linje, og så fortsætter vi anden linje Ponticello og spiller den naturligt normalt til sidst. Okay? Og den, der synes, det er lidt roligt, de spiller bare lidt flyer. Ja. Ponticello. Ja, første linje. Anden linje, den måde, der er det modsat. Hvis du er tvivl, så spiller du bare normalt. Okay? Allemande! Sosato! Okay.
familierelationer herovre, der har vi, vi har brødre, Tom og Aske. Altså, det er de to brødre, og så har vi... så er der jo Chibi. Han er jo så... Han har jo leveret i... Hvor sidder vi? Hvor sidder vi? Det er fint, og han er gammel i vores fra Magelundsskole. Ja, ja. Det er jo rent familie, men det er gammel. Vi slutter med, så efter alle den her ballade, så slutter vi denne her afdeling. Denne her afdeling slutter vi af med stille nu. Alle musiklærers ønsker. Det er også en af de tidlige, man lærer at spille så meget hurtigt. Og Mike, han er ham, der fulgte rundt der med event, som en assistent, jeg har oprettet. Som jeg ikke kan klare mig uden. Jeg fandt ham i regnestilen, og han har været dybt taknemmelig i siden. Så det var meget skønt. Har alle været til gode? Så er det to gange, så bliver der ekstra stille. Hvorfor ikke tre? Ej, så stille skal det heller ikke være. Okay. Der skal sove, derfor. Ej, det er ikke at sove. 1, 2, 3...